jagt her over på kort opdatering. Vi tracker lige nu 4 droner i området omkring os. Timer top, 1 minut, 30 sekunder! Jeg tager lidt flere rød fag! Action, Sea Sparrow! Action, Sea Sparrow. Indkommende drone. Du kommer! Timer top, 3 minutter. Nej, run away! Timer top! Ja, tag det fyr! Du kommer! Timer top, øst, 1 minut! Nej, rolig, okay. Nej! Tag det flere! Rød 52! Timer top, syd, 1 minut! Rød 52, ja, tak! Rød,